Hej, det er Christine. Jeg skal bevise sætning 3,9, som siger noget om arealer under grafer. Påstanden, som den her sætning vi kommer med, er, at der er en sammenhæng mellem en bestemt integral og arealet under denne graf, altså under grafen. Sætningen ser således ud, at arealet er lige med det bestemte integrale fra a til b, f af x til x. Den her sætning den har blot en forudsætning, og det er, at funktionen f af x skal være større eller lige med 0, hvilket praktisk betyder, som man også kan se på det her billede, at funktionen er voksen, og den må ikke skære første aksen. Det vil sige, den må ikke gå under 0. Så er det så, at jeg skal komme med et gyldent bevis for, at den her sætning den taler sandt, og som jeg lige har sagt, så er forudsætningen, at grafen skal være voksen i hele intervallet, hvor man vil beregne arealet. Inden for det her interval, der gør vi så det, at man definerer en ny funktion ved at sætte en x-værdi ind, og så siger, at funktionen defineret ud fra a og x. Det vil altså sige, at arealet mellem a og x, det afhænger af x's værdi. Som det også er skrevet hernede. Nu tilføjer man så en ny værdi til første aksen, som er delta x, og det kan man se hernede. Og det gør man også på anden aksen, som man kan se her, så man tilføjer simpelthen den værdi, der hedder delta x. Under hver af de her to billeder, der står der beskrevet, hvad de her to skraverede arealer, de ligesom viser. På den første, der kan man se, at arealet af x plus delta x, det vil sige hele det her, minus arealet af x, som er det her, det vil altså sige, så har vi det her tilbage, det er større end f af x gange delta x, og det er jo også det, man kan se her, det gule, det er f af x gange delta x, og sådan helt op til stregen her med det her lille stykke med, det er det, som det her udtryk beskriver, og det er det samme, man kan se herover, men hvor man blot i stedet for at have sagt f af x plus delta x gange delta x, som er det her stykke, som man får den her rektangel, det er altså større end det areal, der er mellem første aksen og grafen. Så det er det, som de her to udtryk de siger. Og dem kan man så skrive sammen til det her udtryk. Og der har man egentlig bare sat de her to ting sammen. Der er ikke rigtig gjort andet. Hvor man efterfølgende kan reducere det ved at dividere med delta x på i alle ledene, hvis man kan sige det sådan. Jeg dividerer altså med delta x her, her og her, og derved får jeg så det her udtryk. Så ved vi fra trætrinsreglen, at man kan lade delta x gå mod 0, fordi at man kan ikke rigtig dividere med 0, så man lader den bare gå mod 0. Og herved så får vi så i alle ledene, at f af x blot bliver f af x, at f af x plus delta x går mod x, og at den her i midten, den må så blive a mærke af x, fordi det er jo netop det, der sker, når delta x bliver uendeligt lille, så får vi a mærke af x. Det vil sige, at vores udtryk nu ser sådan her ud, og ud fra det kan man ligesom konkludere, at arealet af x må være en stamfunktion til lille f af x, og det er jo faktisk også det, som den her sætning den ligesom påpeger. Det eneste, der sådan er problemet ved det her, det er, at der findes mange forskellige stamfunktioner til en funktion, når den er voksen. Og derfor så er a af x blot en af de mange funktioner, der findes. Og derfor skal man finde ud af, hvad den præcise stamfunktion til f af x så vil være. Men hvordan finder man så den? Det kan man gøre ved igen at kigge på det her billede, hvor man kan sige, at jeg vil gerne finde arealet mellem a og b. Hvis jeg først tager arealet mellem a og a, så vil det jo egentlig bare give 0, fordi a blot er en streg, og en streg har ikke noget areal. Så derfor, hvis man indsætter a på x's plads her, så bør det give 0. Og det er jo det, vi gerne vil finde her, fordi vi vil gerne finde det areal, der er mellem a og b. Og det kan vi jo så gøre nu, hvor vi kender det areal for a, som jo er 0. Og den nye værdi, funktionen
som skal give 0, den kalder vi så for store f af x. Det vi ved fra vores viden om stamfunktioner, det er, at den eneste forskel, der er på stamfunktionerne til en funktion, det er konstanter. Derfor laver vi en sætning, der hedder arealet af x er lige med store f af x plus en konstant. Og så indsætter vi oplysningen fra før med a er lige med 0. Det vil sige, at vi indsætter a på x's plads her, som er lige med 0, som så stadig er lige med det her, hvorefter vi isolerer k, og får det til det her udtryk minus store f af a. Og nu kan værdien af k's indsættes i udtrykket fra før. Så vi får det her udtryk store a af x er lige med store f af x minus store f af a. Og da vi jo som sagt allerede her kender arealet for a, er det jo arealet for b, vi gerne vil finde, så derfor indsætter vi så b på x'ernes plads, som er det, der er gjort her. Hvis man så kigger på den generelle definition af bestemte integraler, så kan man faktisk finde sammenhængen mellem bestemte integraler og arealet. Fordi at det bestemte integrale er defineret ud fra det her, som jo det, vi lige har bevist heroppe, og det er sådan, man har fundet frem til, at det her det er rigtigt i beviset for de bestemte integraler. Og herved kan man faktisk sige, at arealformlen er bevist, fordi at det her er gældende for alle bestemte integraler, og herved kan man se sammenhængen mellem areal under grafer og bestemte integraler i et interval for eksempel fra a til b. Så ja, det var beviset for a er lige med det bestemte integrale fra intervallet a til b, f af x til x. Ja. Hej hej.